Hej, jeg hedder Josefine, og jeg vil bevise de trigonomiske funktioner i en retvinklet trekant. Jeg har lavet en retvinklet trekant her med siderne A, B og C. A er også centrum for enhedscirklen, som jeg har lavet her. Cosinus til A er defineret som linjestykket A til S, som ses her. Og sinus til A er defineret som linjestykket R til S, som vi ser på siden her. Nu har du to trekanter. Den lille her, som er ensvinklet med den store her. Fordi trekanterne er ensvinklet, ved vi også, at forholdet mellem cosinus og lille b her er det samme som sinus til A og lille a her. Som også er det samme som denne her linje, som vi ved er 1 på grund af enhedscirklen, og lille c her. Og det kan vi så stille op sådan. Sinus til a divideret med lille a er lig med cosinus til a divideret med lille b er lig med 1 divideret med c. Nu trækker vi denne her ligning ned her og isolerer nu cosinus til a. Så den hedder cosinus til a er lig med lille b divideret med c, lille c. Nu gør vi det samme, bare med sinus til a. Så den hedder sinus til a divideret med lille a er lig med 1 divideret med lille c. Så isolerer vi sinus til a, så den hedder sinus til a divideret med lille a, eller er lig med lille a divideret med lille c. Nu vil vi så regne tangens til a ud. Tangens til a er defineret som sinus til a divideret med cosinus til a. Som vi kan se heroppe er sinus til a divideret med c, så vi putter den ned her. Og her kan vi så se, at cosinus til a er b divideret med c, og den sætter vi så ned her. Når vi dividerer c i både tæller og nævner, går c ud med hinanden, så det bliver bare a divideret med b. På denne måde har jeg ført bevis for de trigonomiske formler for en retvinklet trekant.